Hejsa, mit navn det er Oscar, jeg er 18 år gammel, og jeg kommer her fra Kolding. I januar der var jeg simpelthen så heldig at få lov til at komme ind på min drømmeuddannelse som mediegrafiker. Det betyder nu, at jeg står i den situation, at jeg skal have fundet mig en læreplads. Det er sådan set ligegyldigt, hvor lærepladsen den er rundt omkring i landet, da jeg er klar til at flytte hele Europa og Danmark rundt. Jeg har arbejdet i de forskellige programmer i omkring 6 år i alt. Jeg er meget bevidst omkring kvalitet, og jeg vil altid sørge for, at mit arbejde er ordentligt og godt produceret. I min fritid, der elsker jeg at spille fodbold. Jeg bruger al min tid herude, hvis jeg ikke sidder foran computeren og prøver at øve mig grafisk. Jeg har spillet fodbold omkring siden jeg var 2 år gammel, og i omkring 4 år, der har jeg spillet elitefodbold, og jeg stoppede, da jeg var 16 år gammel. Det er også her, mit grafiske element det startede, og min grafiske interesse. Da jeg gik i omkring 7. klasse, blev mig og mine venner enige om, at vi skulle have en Instagram til det fodboldhold, vi spillede på. Jeg blev sat på opgaven om at lave de grafiske elementer, og det var en opgave, som jeg tog til mig. Der kom der nogle reklamer ud, men om de blev gode, det ved jeg ikke, om man kan kalde dem. Hvis I synes, jeg lyder som noget for jer, så kan jeg kontaktes på LinkedIn eller på min mail. Jeg ser frem til at høre fra jer.